et følge efter Floyd Count med Fredensfyrst som forfar, og det er et hoppefølge, som er født først i maj, så det er jo i passende størrelse, og det er også passende ædelhedsgrad. Det er jo et rigtig feminin og harmonisk følge, som vi har givet 8,5 type. Det har et kønt hoved. Lidt mere udtryk kunne vi måske godt have ønsket, men det er nu ganske fint. Halsen er velansat og også velformet, og skulderen har en passende længde. Det har en taktfast skridt. Traven den er rummelig med særdeles god takt og bæring, og det samme det gælder for galoppen. Den er rummelig og taktfast med en god bæring. Så det er et følge, vi gerne vil se i finalen senere.